Min hvide due. Kærligt kræver jeg en sandhed, og du med et smil på læben. Jeg længtes efter selvfølgeligheder. Den evige lykke, som en bølges skvulpen eller en regndråbe i natten. Har glemt døren til den store længsel. Måske dit skib aldrig når min kyst. Jeg vil sende min hvide due ud, og håbe den bringer håbet med tilbage. Dine øjne kalder i natten. Men du ved ikke, at det er mig, som behøver dig. Jeg vil komme tæt på stranden og efterlade mit tøj i sandet. Svømme roligt og trygt ved synet af dig. Du ligger som en bølge af rent hvidt skum. Den lette strøm har ført mig til dig. Alt lever. Kom du min længe ventende kærlighed. Livet er et spørgsmål om hvilken vej vi går. Se solen, se. Mærk livet gennem silkebløde jomfrutårer. Jeg glider over din smukke mund. Disse kærlighedslæber. Alle dine smukke træk er smeltet ud i mørket. Intet har været forgæves.